tar också en trappmärk. Så om jag gör nu så tar rummet som jag tror ut och handlar mig. Ja. Hej! Velkommen. Den hedder Holger. Det er mig, det er lige godt sagt. Hold. Godt. Uanset, jeg har noget her. Du får sådan den her. Og her er bøger og papirer. Kaffe og te. Ja, vi sender live nu. Ja, hvad er det, du tænker på? Kom så. Kvart minutter. Det er kvart over. Og der er kvartstimer. Nå, jeg sendte det full fodrøren her. Så du hører alt, kan jeg sige. Ja. Okay. Jamen, så skal vi jo lige være opmærksom på det. Ja. Sjoverne med for forbi.
det måste du gärna. Du må godt gå en tur rundt om bordet. Vink. Hej pappa. Pappa så. Yes, yes. Hvor er det, du har læst den? Eller hvor har du taget kriminaliseret mening om? Den skabte der var. Godt, godt. Og det var Jon Havle, der var lærer i psykologi der. Og det her, det kommer jo så til at handle primært om selve proceduren om der er en ansøgning. Fordi det er jo generelle ting, som man så kan få alle med, og hvis man har brug for at snakke mere omkring fagene. Du lyder nogenlunde afgjort med. Ja, faktisk. Ja. Har du været inde og registrere dig på UCAS, og du har ikke computer med? Jeg hører på sådan en statsbrug. Ja, okay. Det er så en god ting. Det er sådan nogle forskellige hjælpemidler til
Ja, hvis der allerede er kommet nogen på, så kan vi jo sige velkommen, og vi starter officielt 4:15 om 10 minutter. Ja. Jeg har skrivet at funsen börjar klockan 4:15. Men du er så aldrig bra. Det lyder godt. Så måste ha gå färg. Fast så suttras vi inte när efter Middag. lite. Yes. Ja, du rejser her. Skål då sen. Vart då? Nu vill jag glömma det. Jag var när jag är slappa. Ja. Annars som ikke rykker til hjemme, så vil ikke enten noe kjøs. Jeg har rakt av den. Jeg har pratet på Facebook, så her ligger den. Ja. Ja. Altså med tidspunktet eller med linket. Link. Jeg har skåret lengt litt til hjemme som men det er et eller annet i synkroniseringen som ikke. Det kommer
fylla sig på hopp den. Jeg vil ændra mig til at se åren fundet om mere. Der er kaffe i den høje, og te, vand i den lille. Jo, mun till aktieskrivstorna kan du få se relativ bort från strukturen. Så kan ni så knyta på några fotbollsbollar. Ja. Og jeg har sett trasjonen her opp som man kan. Ja, det är ju aktieskrivstorna ska sättas då. Budskapet ska sättas då. Ja. Och froskar för det är också tveda och smakar för froskar för det. Det är också såna saker som skulle sättas då. Alltså det tar viska sen som räknar hem så jag kan räkna. Yes. Jag måste sättas då. Ja. Så det är ju också det är också det fick vi på den standard med Ja, jo, man kan alltid skåra det i det. Så det kan man. Jag syns också att det är långt och så där. Det är ju Ja. Så får jag snacka på det. ja, så är det med och förbättra ny dag. Yes, så tack så mycket. Så gå och film. Men du må endelig spørge undervejs. Mere formelt er det jo ikke. Fordi det vil også være godt for dem, der sidder ude, hvis der er nogle ting, man er i tvivl om. Så kan det være, at der også er andre, der er det. Yes. Kender du andre, der har tanker om at læse i Storbritannien her til næste år? Nej, jeg tænker, at den her bare Ja. jeg har med over det bare. Det er sikkert Hvad? det er sikkert for andre end hjemme. Jo, det gælder jeg også på. Men det er jo ikke sikkert, at de er her lige nu, eller har brug for det, eller det passer dem. Eller de har hørt om det jo. Det er svært at nå ud i alle krogen, som det ser ud. Vil du ind og høre om yoga? Vi starter om 2 minutter, så du er i tid, du er tid. Nej. Her er kaffe og te og frukt og Hvad siger hjemmesiden? Er linket kommet på nu? Ja. Ja. Det er fint. Det er dejligt. Jeg får det godt ud fra Ja. Jeg ved ikke, hvad der ikke er. Nej, Jeg tror, jeg så er det det... ligger op til Ola, så der... Ja. Det ligger ude i den store verden. Ja. Godt. Godt. Men så er klokken ved 4:15, og så vil vi gerne sige velkommen til jer to, der er kommet her i lokalet, og til folk, der måtte være rundt omkring i landet, og har lyst til at
få vejledning omkring UCAS ansøgningsproceduren og skemaet, som findes online, og som vi skal komme nærmere ind på her. Jeg skal prøve at tale tydeligt, og hvis der bliver spørgsmål her fra salen, så skal jeg huske at gentage dem, sådan at man kan følge med rundt omkring til de svar og spørgsmål, der måtte opstå hen ad vejen. Det handler altså om at få udfyldt et vejledningsskema online til Storbritannien, og det foregår på den hjemmeside, som nu er oppe her på skærmen, UCAS, Universities and Colleges Admissions Service. Fristen til de fleste videregående uddannelser i Storbritannien, det er jo 15. januar, og det er derfor, vi holder det nu, fordi det er sådan i rimelig god tid før, og så kan man altså nå at få undersøgt de ting, man nu skal, og finde uddannelserne, og få lavet sit personal statement, og få lavet en reference, som er nogle af de vigtige ting i sådan en ansøgning, som vi skal komme lidt ind på hen ad vejen. UCAS.com, jamen det er jo hjemmesiden, som vi skal kigge på. Og jeg gør ikke så meget ud af den her runde med hensyn til, hvordan man finder den specifikke uddannelse, som man nu gerne vil i gang med. Men jeg kan jo godt lige henvise til hjemmesiden sato.fo/ask, hvor vi har lavet sådan en vejledning omkring Managong Dø, og skal vi lige have den rigtige her, hvorfor vil skete der noget her? Nå. Det var ikke så smart. Hvor kan det ganske gå rundt? Nej, det er den, der hedder Rå Managong. Vi prøver lige at gå ud. Og så går vi ind igen. Og så er det under det, der hedder Vejlejeng. Og Rå Managong, det kommer ikke noget. Tom. Det var mystisk. Det kan ikke passe. Det var det slet ikke. Hvis du prøver at zoome ind efter. Hvad? Hvis du prøver at zoome ind efter, der er ikke, at du zoomer ind. Ja, jeg så. Fordi den var... Zoomer ind efter. Så her kommer Okay, også. nu kommer den her. Okay, tak for hjælpen. Det var den her side, jeg ville vise, men den jeg skulle have den til, og nu tør jeg ikke at zoome videre på den. Men det her link til Managong og ansøgningen, det gælder jo så også til UCAS. Og første punkt, det er jo det her med at finde uddannelsen, og der er jo så forskellige gode muligheder for at finde uddannelserne, og her har jeg så til forskellige lande, og blandt andet altså til Storbritannien, ucas.com. De har en ansøgnings eller en søgemaskine, som man kan bruge, og Education UK er også en god søgemaskine til Storbritannien. Og her kan man jo så hvad sker der, hvis jeg nu godt tænke mig at gøre den lidt mindre, sådan at den er fuld skærm her. Sådan. Det lykkedes vist. Så kan man jo altså her gå ind og søge på det, der hedder courses, altså uddannelser. Og så kan man jo sige, hvad er det for en type? Jamen det vi fokuserer på her, det er jo altså bacheloruddannelser, det er undergraduate, og der kan man jo så gå efter et eller andet emne, som man nu er interesseret i. Jeg kan for eksempel sige economics,
hvis man er interesseret i det, men så skriver man jo sit eget søgeord der, og så får man jo altså en hel del forslag til uddannelse. Her er det 120, man får op, når man søger på hele Storbritannien. Men det, der måske så også er smart ved den her, det er, at man kan gå ind og søge på bestemte regioner. Nogle de vil jo gerne til Skotland, og nogle de vil gerne være i London, og jeg vil gerne være for eksempel i Central England, og så begrænses det pludselig til, til 33. Og så hvis vi nu siger, jamen jeg skal altså på bachelorniveau, så reduceres det yderligere til 31, og jeg vil gerne have det, der hedder fulltime, ikke online eller distance learning. Og så er der altså, nu kommer jeg til at være inde her, det skulle jeg ikke. Så får jeg indsnævret det til 31 universiteter, som tilbyder uddannelser inden for økonomi. Velkommen. Skål til plads, vi er stille og roligt begyndt. Og her får man så de her 31 universiteter, som opfylder de krav, man har søgt på, og så kan man jo altså gå ind og søge på de forskellige universiteter for at få nærmere at vide om det. Det var bare sådan lige helt kort at vise en af de her søgemaskiner, Education UK, som man kan bruge, når man er ude efter at finde uddannelser i Storbritannien. Er der nogle spørgsmål og kommentarer til det? Bare for at vise, at der findes altså den her plus ucas.com, som er gode søgemaskiner, når man skal finde sin uddannelse. Men vi vil fokusere på at udfylde det her skema hos UCAS. Og det er altså inde på www.ucas.com, at det foregår. Og det er den koordinerede tilmelding, hvor man kan søge op til 5 uddannelser på samme tid. Og her skal man så først registrere sig, skrive navn og adresse og alle de her ting. Og hvis man har gjort det, og det har jeg for eksempel ikke, så kan man gå direkte hen, og så kan man signe ind. Det gør man så her, og det er så undergraduate, fordi det er bacheloruddannelse, vi fokuserer på. Og så kører jeg ind her, og det er så sign in and apply 2017 entry. Og jeg har så et usernavn og et password her, og så logger jeg på, og så får jeg en personal ID, som så følger mig her inden for det her område. Og jeg har udfyldt nogle af punkterne her i forvejen, men nu går jeg ind og prøver at vise de forskellige sider eller afsnit, som man nu skal vise. Og der er jo altså en utrolig god vejledning her på hjemmesiden, både med video og små videoseancer til hvert område. Og så er der også ud for de enkelte spørgsmål et rødt spørgsmålstegn, som man kan klikke på, når man er i tvivl om, hvordan det skal udfyldes. Og man starter jo med de personlige oplysninger her, ikke? Og når man har registreret sig, så kommer de automatisk ind igen, så man behøver ikke at udfylde det endnu en gang. Så de første her, det er jo så navn og adresse på ansøgeren, og de første ting, man så yderligere skal tilføje her, det er jo så, hvor man er født henne, og jeg er godt nok ikke født på Færøerne, men det har jeg så skrevet her, fordi man får sådan en her på, det var ikke, okay, sådan. Kan man se det på skærmen der? Skriver, hvor man er født, og så kommer det første spørgsmål, som måske sådan man er lidt usikker på. Det spørger os her, ikke? Hvornår regner man med, at man vil
rejse til Storbritannien. Og det er ikke så farligt, om man skriver den 1. eller den 20. september eller sådan noget, men en eller anden dato, cirka på det tidspunkt, man vil i gang. Jeg har skrevet 15. september, de fleste uddannelser starter efter det, men det er ikke så afgørende. Og alle de her med røde stjerner på det, ikke? Dem skal man udfylde. Og det skulle man så også her, hvis man ikke er født i Storbritannien. Nationalitet. Og der kan man igen ud fra listen jo finde forskellige muligheder. Og der står også Faroese, og det er så, kan man sige, jo et spørgsmål, om man vil gøre det, eller man vil skrive Danish. Altså hvis det er citizenship, så er det statsborgerskabet, så er det jo dansk. Og det gør, at man måske lettere bliver opfattet som en EU-borger, ellers kan man risikere, at man skal udfylde skemaet bagefter, hvor man skal forklare, at man faktisk er dansk statsborger. Men det gør man, som man vil. Men hvis det er statsborgerskab, så er det altså dansk, man vælger her. Og så skal man også i den her forbindelse under, hvor man nu bor, jamen det er jo så for jer sandsynligvis Færøerne, og det kan man jo så skrive her. Og hvad er det så for en kategori? Hvad er det, man er? Hvor er det, man bor henne? Og her kan man jo så se, at der er forskellige valgmuligheder. Og i den her sammenhæng, når vi snakker om uddannelse til Storbritannien, jamen så er vi altså EU-national, non-UK citizen. Fordi man har lavet en aftale fra 2007, der siger, at EU-lande og deres oversøiske territorier, de er at regne som EU-borgere i uddannelsessammenhæng i forbindelse med UK. Så det skal man skrive her, og det betyder, at man får, kan man sige, den almindelige betalingsstatus, den billigste i UK. Nu ved vi jo ikke, hvordan det går om et par år, når Brexit er gennemført, men vi må forholde os til det, der er nu, og det her er i hvert fald gældende til næste år. Det er der ret stor sandsynlighed for. Der sker vist ikke noget her de første par år. Yes. Nogle spørgsmål til det? Hvis I derude har spørgsmål, så har jeg en telefon, der kan ringes til her, hvis I vil det, på 29 25 13. Men ellers går vi videre her til de her personlige oplysninger. Der er så nogle referencetal, numre, og det er, hvis man har været i gang med en sprogtest, og man så har fået en eller anden nummer der, så kan man påføre det, og så kan man få fat i oplysningen den vej. Men det betyder ikke noget, hvis man ikke har noget. Og i den forbindelse kan jeg jo sige, at der er jo ofte krav om, at man tager en test, når man skal læse i Storbritannien, og vi laver sådan en IELTS-test, som vi kalder det, en sprogtest, i maj måned, som man godt kan tilmelde sig nu. Og så får man resultatet i løbet af juni, og det er tidsnok til, at man får det rettidigt, inden man skal have resultatet sammen med eventuelt eksamen og suppleringer, man har taget i juni måned. Men så beder de også om pas, men det er altså kun, hvis man kommer uden for EU, og i den her sammenhæng kan man sige, så er danske statsborgere hjemmehørende på Færøerne altså betragtet som EU-borgere. Så der skal man heller ikke gøre noget, medmindre man har et grønt pas. Så kan man vælge at få sig et rødt pas, eller søge om det, der hedder entry clearance, som er en slags visum, når man har et grønt pas fra Færøerne. Det koster op mod 1000 kroner, og et nyt pas koster 500. De fleste har et rødt pas, men altså det kan stadigvæk godt lade sig gøre at have et grønt pas, men det kan være lidt mere besværligt i den her sammenhæng. Så er der med hensyn til den støtte, som man får som student. Der findes forskellige muligheder at vælge imellem her.
Og hvis man skal til Skotland, så skal man vælge det, der hedder 02 her. Hvis man skal til England, så vælger man 09. Og hvis der så er nogen, der søger begge steder, jamen så må man sådan set selv vælge, hvad for noget man vil tage. Fordi det er ikke så afgørende for det her, men det er bare sådan, at man har givet udtryk for, hvad det er, man får chance for at få støtte fra. Hvis man vælger Skotland og 02 her, så er der igen en liste, som man skal ind, og det man så skal skrive der til Skotland for 02, jamen det er noget, der hedder SAS, og det står jo her på den her Student AA Scotland. Og den finder man altså på den her liste, som er sådan en drop-down liste. I siger til, og der findes jo altså den her færøske vejledning, som er inde på hjemmesiden under vedlejring, som er en færøsk kommentar til de her. Den kan I tage og kigge på også, hvis I vil, men hvis I bliver i tvivl om det. Så er der jo efter det her student support, så er der spørgsmål om man har boet i et EU-land, og det bliver det Færøerne som sagt så betragtet i den her forbindelse, så der skriver man ja, og hvis forældrene lige sådan er her, jamen så er det også et ja. Så er der spørgsmål, om man har en ren straffeattest, og hvis man ikke har det, jamen så kan man stadigvæk søge at komme ind, og så skal man så sætte kryds her og fortælle, hvad det er, man kan skrive. Der regner jeg ikke med, at I har noget kryds at sætte, men hvis der er det, så gør man det. Og så er det et spørgsmål om, hvordan man så vil kommunikere med UCAS, og der er sat nogle krydser til, at de vil holde jer opdateret med, hvordan proceduren foregår, og hvad der sker med jeres ansøgning i løbet af foråret. Og der har de sat, kan man sige, flueben, at I vil gerne have opdateret jeres status der, og hvis man ikke ønsker det, så fjerner man det, og ellers så lader man det bare stå. Og hvordan de vil kommunikere med jer, om det er med e-mail eller sms eller med almindelig post, jamen det kan man så også sætte kryds ved det, man nu ønsker. Og det gør I, som I vil. Jeg har sat kryds her ved e-mail. Holger Arnbjerg. Yes. Og så er der det hernede, Nominated Access. Hvis man nu er ude i junglen, når man skal have besked omkring de her ting, så kan man give fuldmagt til sine forældre eller venner og bekendte, som så kan svare på ens vegne. Og hvis man er væk sådan uden for e-mail områder ikke kan svare der, jamen så kan man nominere en person her. Og hvis man ikke har brug for det, så lader man også være med det og skrive noget. Hvis man har disability og special needs, jamen så kan man også fortælle det her. Og det er jo for, at så kan I blive informeret om det og kan indrette sig og sørge for, at man kan få de tilbud, som nu gælder for det handicap, man nu måtte have. Og hvis man ikke har noget, jamen så skriver man altså bare no disability. Og så er man kommet ned til siden, nederst på siden, og så er der section completed, så sætter man kryds ved det, når man mener, man har gjort det rigtigt, og så gemmer man det, sådan at det står der, ikke? Man kan stadigvæk gå tilbage og rette, hvis man har lyst til det, men nu er den altså færdig for mit vedkommende, og det var personal detail, og der er kommet et rødt flueben, og så kan vi gå videre til den næste afsnit, som hedder Students Finance. Og det er i virkeligheden et punkt, som vi ikke skal gå ind i her, fordi vi får støtte fra
SU i Danmark til leveomkostninger, og fra studerende til tuition fee i England, og ellers er det den skotske fond i Skotland, der giver det. Så der skal man bare gå ned og sætte kryds her. Jeg har læst de her oplysninger, sætter man flueben og gemmer det, og så går man videre. Det er ikke, kan man sige, relevant for os. Så kommer, kan man sige, det spændende jo, hvor man så skal ind og vælge, hvad er det så for nogle uddannelser, man vil søge. Og i England kan man altså vælge op til 5 bacheloruddannelser, enten på den samme institution, eller 5 forskellige steder, det samme fag. Så altså hver uddannelse er et valg. Og der kan man altså vælge op til 5, som sagt, og jeg har prøvet at vælge mig 2 her. Og hvis man har brug for lidt mere information, jamen så er der altså sådan en lille video runde her, som man kan spille af. Ellers så, hvis jeg nu vil vise, hvordan det er, man så gør, så går jeg ned her og siger Add a choice. Tilføj en ekstra valgmulighed, og så kan man se, hvordan det er, man gør det. Fordi man må altså gerne have flere. Og det er altså meget rent enkelt, når man har fundet sin uddannelse og sit uddannelsessted. Så starter man altså her med institutionskoden, og koden den finder man ved at se på den liste, som man kan oplyse her ved siden af. Og her skal man så skrive for eksempel Aberdeen, og så får man University of Aberdeen A20, og så klikker man ind der, og så får man koden A20, fordi det er Aberdeen Universitet, som man vil gå på. Så har selve uddannelsen, så har den altså også en kode, og så kommer alle uddannelserne op på det universitet, som man nu har valgt, ikke også i alfabetisk rækkefølge, og der skal man så gå ind og vælge et eller andet. Jeg vælger her arkæologi, og så hedder den altså F420 på Aberdeen Universitet. Så er det et spørgsmål om, hvor skal det så foregå hen? Hvilken campusområde? Der er store universiteter, som har forskellige campus, og der skal man så vælge den, der hører til her, og der kan man igen se på listen, og de fleste steder, jamen der foregår det på det, der hedder main site, altså hovedcampusområdet, og der klikker man bare her, og så får man altså en tankestreg ind der, og så viser man, at man har set det, og det foregår altså på main site. Og lige sådan med hensyn til startdato, det er ikke alle steder, de har den præcis endnu, så det vil typisk være, at man her september 17, det er næste chance, og om det så er den 15. eller den 22. jamen det får man så oplyst senere, men det er ikke så afgørende i den her sammenhæng. Hvis der så er yderligere detaljer, jamen, og hvad kan det være, så kan man jo lige klikke på den røde spørgsmålstegn her, og så kommer der sådan en lille dialogboks op, der fortæller om, hvad det er, man kan skrive der. Og det er jo altså, hvis der er nogle uddannelser, som har forskellige retninger, at man så kan, eller kombinationer, man skal lave. Men det må man så lige finde ud af, om det gælder for en, ikke? Og når man kommer fra Færøerne og skal læse dernede, så bor man nok ikke hjemme, så her svarer vi nok nej til at bo hjemme. Så er der den her point of entry. Det betyder, at man, hvis man nu starter almindeligt på en 3 eller 4-årig bacheloruddannelse fra år 1, så behøver man ikke at skrive noget. Hvis man nu har fået dispensation eller merit og hopper ind på andet år, jamen så skriver man altså et total her, fordi man har fået merit og ikke starter på år 1, men starter på år 2. Og det er det, der står forklaret
herinde på ved spørgsmålstegnet her, ikke også? Og hvis man ikke skriver noget, jamen, så er det fordi, man starter på år 1, som er det normale. Så den kan vi hoppe over, og så har vi altså fået endnu et valg. Jeg havde 2 i forvejen, og nu er der kommet et til, og den gemmer vi så, save, og så kan vi se, at nu er der altså kommet endnu et uddannelsesvalg op her, ikke? Og der er det som sagt, at man har 5 muligheder, og de er i tilfældig rækkefølge, de er sideordnede, det vil sige, at man har ikke prioriteret dem. Man kan søge, som sagt, 5 og få at vide i bedste fald, at man er kommet ind til dem alle 5. I værste fald, at man er blevet afvist, rejected i alle 5 tilfælde. Hvis det er tilfældet, så kan man søge nye hen over foråret, når man får det at vide, hvis man er blevet afvist alle 5 steder. Men det anden mulighed, det er jo, at man får et conditional offer, at man får at vide, at man er optaget på bestemte konditioner eller betingelser. Og en af betingelserne kan være, at man skal tage en sprogtest, eller man skal bestå en eksamen, man er tilmeldt, eller noget andet. Det, der er det bedste at få, og man helst skulle få i den sidste ende, det er det, der hedder et unconditional offer. Et tilbud uden betingelser. Så det var ligesom, kan man sige, det vigtigste at få valgt de her uddannelser, eller den uddannelse. Man kan godt kun vælge en, det er klart. Så maks 5. Nogle spørgsmål til det omkring valget af uddannelser, hvor man altså tilføjer her add a choice, og så kan man udfylde de der få rubrikker for at få valgt. Der skal man jo så være klar over, hvad det er, man skal putte ind. Det er jeres opgave. Så er det næste punkt, jamen det hedder, nu skal vi huske at gemme det her. Section completed, så sætter vi kryds her og gemmer den. Og så ser vi, at der kommer en rød flueben, og det betyder, at nu er den sådan set færdig indtil videre, hvis vi er tilfredse med det. Så skal vi ind til det afsnit, der hedder Education. Og Education i den her forbindelse, det betyder jo altså, at det er den uddannelsesbaggrund, man kommer med. Hvad er det, der er ens baggrund? Og det vil jo typisk for os her være gymnasial minimumsudvikling, og på engelsk, der kalder vi det generelt Upper Secondary School Examination, som gælder både HF, student, teknisk handelsskole og Fiskevindeskolens uddannelse. Og her kan man jo så igen måske have taget sin eksamen et sted, og så har man måske suppleret med nogle fag et andet sted. Så her kan man også have forskellige kvalifikationer, men man skal i hvert fald mindst have én. Og den jeg har skrevet herind, det er, jeg har gjort det meget kort med FS for Følger Studenterskolen, men hvis jeg nu vil tilføje et sted mere her, ikke, så går jeg ind, og så skal jeg finde ud af, hvad jeg så skal skrive ind her. Og der er det, at man søger ind her, og ofte så vil så vil vi ikke finde de færøske uddannelsesinstitutioner. Og så skriver man et O og for other, og så kommer der det, der hedder, skal vi lige se den
her. Ja. Der skriver man så andre, fordi man ikke finder de færøske institutioner, som ikke er med her. Og så er der nogen at vælge imellem her, og den hedder så Other, og så i parentes International EU Qualifications. Fordi vi er i den her sammenhæng altså et EU-område. Og så kommer der så her, at man skal udfylde detaljerne om, hvad er det for en type, man har. Og det var det, jeg sagde før. Jamen, vores normale gymnasiale minimumsudvikling, det er det, der hedder Upper Secondary School. Upper Secondary School. Exam. Og hvornår fik man den? Jamen det skriver man så ind her, og det er jo altså typisk i juni måned, man får det et eller andet år. Og den seneste, man kan have taget fuldt ud, jamen det er jo 16. Så det kan man jo sætte ind her, men det er ikke så problematisk. Og så det her med eksamen, det refererer til, eller det de spørger om der, det forklares der så også ved det røde spørgsmålstegn. Hvem er autoriteten bagved eksamen, og hvem er det, der er den offentlige myndighed? Og det er jo altså på Færøerne MMR, Mentamorderøje, så det skriver man ind her. Og ved grade, der skriver man sit gennemsnitstal, som man har for sin eksamen. Det kan være 8,9. Og man skal skrive det, der står på sit originale eksamensbevis, og ikke begynde at oversætte fra 13 til 7 skala, eller fra 7 til engelske skala, eller sådan noget. De ved, hvornår vi har brugt hvilke skalaer, så man skriver det, der står på sit originale eksamensbevis. Og så skal man ikke kopiere sit eksamensskema, men så skal man udfylde sit eksamensskema på den måde, at man skriver sine fag af og sine niveauer og karakterer. Og det gør man her under det, der hedder Module eller Unit 1. Og her skriver vi for eksempel, at jeg har færøsk, og der skal man så selv skrive, når man i færøsk får 2 karakterer. Man får en mundtlig og en eksamenskarakter. Så det er færøsk på A-niveau, og for eksempel oral. Det er faget, det er et af de 20-25 fag, som man har på sit eksamensskema. Og hvornår tog man eksamen i det? Jamen det var jo altså i juni måned, og det var så i 2016, fordi det var det sidste år. Og hvad fik man så der? Jamen der fik man altså 8 i årskarakter, og så skriver man det først, og så backslash, og så fik man altså 10 til eksamen. Og det er så ens grade i det her fag. Det var det første af mange fag. Og så tilføjer vi bare endnu et modul og en enhed, og så kommer den her nedenunder, og så skriver vi Faroese A-Level Written, og hvornår var det, og hvad var graden og karakteren der. Og sådan fører man altså alle sine fag ind der. Hvis der er nogle fag, man ikke har været til eksamen i, så skriver man ikke noget der. Hvis der er nogle ting, man ikke får årskarakter i, for eksempel den store skriftlige opgave, jamen så er der ikke nogen årskarakter, så er der kun en eksamenskarakter. Men der hvor man altså har både eksamenskarakter og årskarakter, der skriver man det så ved årskarakteren først, og så backslash, og så eksamenskarakteren. Og så udfylder man det hele,
Og det er et spørgsmål om at gøre det rigtigt, og man kan jo altså risikere at skulle vise sit originale bevis for, at det nu også er rigtigt, om ikke før, når man møder frem til starten på uddannelsen. Men de tror på folks indtastninger her, som de andre ting, man jo skriver her i ansøgningen. Ja. Hvis man nu har suppleret med noget matematik på A-niveau, fordi man kun havde B eller C før eller noget andet, så går man ind, og så tilføjer man en ny skole, og det kan være den samme uddannelsesinstitution, det kan også være en dansk eller noget andet, hvor man har suppleret. Så får man det til og skriver skolens navn der, og så får man altså på den måde også den kvalifikation med. Ja. Spørgsmål til det? Så det var altså ligesom ens adgangsgrundlag, rent skolekarakter fagmæssigt. Så lægger de jo også vægt på nogle andre ting, når man skal søge ind til Storbritannien. Og det er jo for eksempel, at man har haft erhvervserfaring. Og derfor hedder det næste punkt her på skemaet employment. Og det er jo et spørgsmål om, har man haft noget erhvervsarbejde? Og det man gør her, det er, at man altså går ind her på punktet employment, og så siger man add an employer, tilføj en arbejdsgiver. Og det man skal skrive i korthed, det er jo altså navnet på virksomheden eller arbejdsgiveren. Og det kan jo være et eller andet. PRT. Og adressen, jamen det kan jo så altså være et eller andet. Man skriver her, plus det der er vigtigt, det er, hvad for en funktion havde man. Man var måske chauffør, eller man var noget andet. Skriver funktionen her, og hvornår begyndte man? Jamen det var jo altså måske 1. august til jul, og hvad årgang var det? Jamen det var måske også her i 16. Og hvornår sluttede man? Jamen det gjorde man måske så december i 16. Og var det fuldtid eller deltid? Det er så muligheden her. Det er ikke specificeret på, om man havde 15 timer eller man havde 25. Fuldtid, det er jo så der 35 og op efter, og part-time deltid, det er så jo under det. Og det er den dokumentation, eller det er de oplysninger, man skal give, og hvis de er interesseret i at tjekke det, jamen så kan man altså opleve, at de kontakter arbejdsgiveren eller beder en om at dokumentere det. Men mere behøver man altså ikke at skrive omkring sin joberfaring. Og så kan man jo altså skrive save her, og så er den på plads, når man er gået ned til section completed og save. Og de her oplysninger kan man jo altså, behøver man ikke at lave på én gang, man kan gemme dem og vende tilbage og rette og tilføje osv. Det næste punkt, jamen det er så det måske allervigtigste, og det er der, hvor I kan med jeres kreativitet og evner for at skrive, være med til at påvirke resultatet af jeres ansøgning. Personal statement, som jo er en side, hvor man får lov til at skrive om sine kvalifikationer og sine erfaringer, sine kundskaber og de tanker og forhold, man ønsker, at man skal vide fra
optagelseskomiteen, at man kan fortælle dem omkring sig selv. Og nogle synes, det er en svær øvelse, og andre synes, det er dejligt, at man kan få lov at udfolde sig der. Og jeg har sådan lavet forskellige materialer til at give idéer til, hvordan man gør, og I, der er her, kan få sådan en oversigt. Den ser sådan her ud, den ene af dem, og et andet, der hedder sådan, hvordan er strukturen og idéer til, hvordan man laver det. Og hvis I er interesseret i dem, jeg sidder rundt omkring og vil få fat i dem, hvis I sender en mail til mig, så skal jeg sende det til jer i morgen. Og min mailadresse, det er jo altså ask@satur.fo. Så skal jeg sende det til jer, fordi det kan måske være en god hjælp til ligesom at komme i gang med det, og det man jo i hvert fald ikke må gøre, det er at skrive af efter noget, man ser på nettet eller andre steder, men man må gerne få hjælp og assistance fra venner og bekendte, engelskkyndige og folk, der måske har læst noget af de her, sådan at de er klar over, hvad det hele går ud på. Og altså, jeg plejer at sige, at det handler jo om at præsentere sig selv med de erfaringer og de baggrunde og kundskaber, man har, som peger i retning af den uddannelse, man gerne vil ind på. Hvad har man gjort af valg i livet med uddannelse og fag og arbejde og interesser i fritiden og læse bøger og se fjernsyn og film, og hvor man får sin inspiration til at vælge det, man nu vælger af uddannelse. Det kan også være helt personlige oplevelser i sygdom, problemer, man har været ude for som person, som kan være motivet til, at man vælger den her uddannelse. Og det kan man jo så prøve at forklare på de her sider, man har. En anden ting, det er jo, at man også viser kendskab til, hvad uddannelsen går ud på. Sådan at man for eksempel kan jo fortælle, hvad er det for nogle områder og emner, man er særlig interesseret i ved uddannelsen, sådan at de ligesom kan se, dem der skal vurdere det her, at det er altså en seriøs ansøger, som har sat sig ind i, hvad går det hele ud på. Og så må man jo altså også meget gerne fortælle om, hvad det er, man vil bruge det til. Skal man ud og redde verden som læge eller socialarbejder eller noget andet, eller vil man til Færøerne og give kompetencerne, man har fået videre her til udvikling af vores samfund her, eller hvad har man af tanker om at gøre bagefter man er færdig med sin uddannelse. Så det er op til jer og fantasien, og det man skal tænke på, det er jo, at der er måske 1000 ansøgere, og der er måske plads til 100, og det vil sige, at det gør det om, at man på den korte plads, man har, sælger sig selv så godt som muligt, spændende og kreativt, som man nu kan gøre, vigtigt med en god indledning og en god afslutning, og så skal der selvfølgelig også være kød på det, og spændende at læse, fordi de har måske nogle få minutter til hver af de her ansøgere, så det er vigtigt, at man gør opmærksom på sig selv på en positiv måde. Man skal ikke overdrive, man skal heller ikke skjule sine talenter. Nogle gange kan man jo være ude for, at man bliver kontaktet og skal uddybe nogle af de ting, man har skrevet, fordi det lyder måske sådan lidt specielt eller særligt eller helt vildt eller sådan noget. Og så kan man jo enten blive indkaldt til interview, eller de kan snakke med en og så videre for at finde ud af, om det nu er hold i det. Men skriv det igen, sov på det, få råd og vejledning fra venner og bekendte, der kan hjælpe. Det vil være en god måde at få lavet det her personal statement, som er vigtigt. Og man har 4.000 trykenheder, og man skal jo sørge for, at man får afsluttet, inden det er gået, og man kan jo skrive den på et Word-dokument, og så copy-paste den ind til sidst, og så får man at vide,
at der er måske 200 trykkeenheder tilbage eller noget. Ikke? Her står det, jeg bare har skrevet sådan her, ikke? At det skal være mellem 1000 og 4000 og maksimum 47 linjer, og jeg har ikke brugt så mange nu. Men det er altså, kan man sige, jeres chance for at komme med noget, som I har haft indflydelse på nu. Jeres eksamener og erfaringer på anden vis job og sådan noget, jamen det er jo det, der er sket. Men, og det kan man ikke lave så meget om. Man kan supplere nogle ting selvfølgelig, men man kan skrive en god personal statement her, som er en slags motiveret ansøgning, som man kender det andre steder. Spørgsmål til det? Og som sagt, man kan finde eksempler på sådan en personal statement ved at google det på nettet, og der kan man hente inspiration, men ikke kopiere. Næste punkt her, det er så det, der hedder reference. Til forskel fra i hvert fald de nordiske lande, så bruger man i blandt andet England og også nogle gange i andre lande, men altså nu er det England og Storbritannien, vi har på tapetet her, der skal man altså i sin ansøgning normalt have en reference, det vil sige, det er en udtalelse fra en person, som kender en godt, typisk en lærer fra gymnasiale Minams udvikling. Hvis det er lang tid siden, man har gået der, og man har lavet noget andet, så kan det godt være en arbejdsgiver eller en, man har samarbejdet med, som laver det. Det skal bare helst være en, som har akademisk erfaring og kan udtale sig om, hvordan er chancerne for jer for at gennemføre den her uddannelse, som I gerne vil i gang med. Og der er det altså jeres opgave, fordi I jo ikke er på en enkelt skole, at I tilmelder jer som individer, og ikke gennem en organisation eller en skole. Det er jo en af de første ting, man også skal svare på, når man søger eller registrerer sig. Det glemte jeg at sige i virkeligheden i starten, at der skal man altså skrive, at man tilmelder sig som en selvstændig individ, og ikke gennem en organisation. Og det betyder så, at man selv skal sørge for at finde den her referent, eller den, der skal udtale sig. Og der står så nogle ting omkring det her, og det gør der også inde på UCAS, så I kan få på den her lille video en forklaring omkring det. Men det handler om, det er altså at kontakte en person og få vedkommende til at bekræfte, at vedkommende vil lave sådan en udtalelse på engelsk, når der kommer en henvendelse om det. Det er ikke noget, I skal sørge for, at det kommer ind, men I skal sørge for at få vedkommende til at sige ja, få navn og titel og funktion og hvad for en organisation det er i. Og det vil altså typisk, som sagt, være en tidligere lærer i fag, som har relevans for jeres valg af uddannelse. Det er ikke altid, man kan finde det, men så kan man finde en, som man har haft i flere år, og gerne i fag med skriftlig dimension, sådan at det er en, der kender jer rimelig godt. Ofte vil læreren måske også snakke sammen med andre af lærerne, som I har haft for at give et mere fyldigt billede, men det er altså kun én person, som ligesom skal lægge navn til og skrive det her. Giver det anledning til nogle spørgsmål? Og der er det altså vigtigt, at man får telefonnummer og e-mail på vedkommende person med ind i ansøgningen her, fordi det er den e-mail, som så automatisk, når man sender ansøgningen, går til den pågældende lærer, typisk, som skriver den her reference. Og det skal man altså have på plads og give tid til inden den 15. januar. Så man skal ikke sende det her den 14. januar, og så regne med, at det bliver i orden til
klokken 6 den 15. januar, hvor fristen for tilmeldingen er ude. Så kommer der et punkt her med, at man skal skrive, hvornår man eventuelt ikke kan komme til et interview. Det behøver man ikke at skrive her, men altså hvis man for eksempel ved, at man er optaget af et eller andet, som betyder, at man ikke kan komme til et interview, enten det nu foregår i England, eller det foregår over Skype herfra, så kan man skrive det her. Der er ingen rød stjerne ved det, så det er ikke obligatorisk. Men det er altså i de situationer, hvor man kan blive indkaldt til et interview. Til enkelte uddannelser skal man det. Ved de fleste, der er det en mulighed, som man kan blive. Enten fordi de har mange, som de synes ligner hinanden, og så vil et interview måske være udslagsgivende, eller også fordi de er i tvivl om nogle ting, eller ikke rigtig forstår noget, så har de lyst at snakke med jer. Men det er altså ikke obligatorisk. Og vi kan se, hvad de skriver om det her, ikke også? Det er et spørgsmål om, hvornår man ikke kan komme af forskellige gode grunde. Ja. Har I sådan en person i tankerne, som kan og vil det, tror jeg? Det er, jeg har normalt ikke været ude for, at der er nogen, der siger nej til det, men det kan jo være, at der er nogen, der er rejst af landet, eller er gået på pension, eller noget andet, som man har haft, men det finder I forhåbentlig let. Hvordan går væk til at det? Jamen altså, det er jo svært at sige sådan, hvor mange procent, men det er jo en helhed. Du har nogle eksamener, nogle fag og nogle karakterer, du har selv lavet et personal statement, du har nogle arbejdserfaringer, du har en udtalelse. Og de skulle jo gerne sådan spille sammen. Hvis du nu får en super udtalelse og dårlige karakterer eller omvendt, så kan det jo godt være, at de synes, det er lidt underligt, ikke? Men det indgår i helhedsbilledet, og om det tæller 10 eller 25%, det kan jeg ikke sige. Og man kan godt, hvis man gerne vil være fri for det, så kan man faktisk kontakte uddannelsesstedet og så forklare, hvorfor man eventuelt ikke er interesseret i at få lavet sådan en. Men det er undtagelsen. Det er selvfølgelig ikke så vigtigt som personal statement og karakteren, men det kan give kan man sige, et afsluttende god helhedsbillede af personen. Hvis man har gode karakterer, og man har skrevet godt og motiveret personal statement, og man får en fin udtalelse fra læreren, jamen det understøtter jo så ligesom ens ansøgning på en overbevisende måde. Og jeg synes, de plejer at være flinke til det. Jeg har ikke set det, men jeg har jo snakket med nogle af lærerne samtidig, og de ved om det. Og inde på UCAS' hjemmeside er der også et link, hvor man kan give dem, hvis de nu er i tvivl om det, og det er første gang, de skal lave sådan en, hvad det egentlig er, de skal. Og det, du kan se, her er der link til sådan oplysninger, hvis man er i tvivl om, hvad det handler om, ikke? Så man kan blive fri, men det skal der så være rimelig gode grunde til. Og man skal få det, kan man sige, bekræftet på forhånd fra uddannelsen, fordi ellers er det kedeligt at mangle det. Det vil jeg sige. Ja. Men den kan vi så måske også sætte gemme. Hvis vi kan få lov til det. Before you can send Watch nyast. Jo. Og så
Jamen, kan man sige, så er man jo faktisk kommet igennem de her ting. Man har lavet sine personlige oplysninger, og man har valgt sin fag, og man har forklaret sin baggrund, og hvis man ikke har arbejdserfaring, så kan man jo ikke skrive nogen der, men det vil der være mange, der har. Og så det her personal statement og reference, og så kan man jo altså gå ind og se på hele sin ansøgning, om man nu har fået det hele med, og hvordan det virker, og kan man have en samlet oversigt herinde under det afsnit. Og så er der jo altså tilbage, når reference er kommet tilbage, at man så sender og betaler. Og det koster altså nogle 20 pund, hvis man kun vælger én uddannelse. Og så koster det nogle få pund mere, 28 eller hvor meget det er, pund, som hvis man vælger mere end én uddannelse. Og det er sådan en administrationsudgift, og den skal man så have betalt og udfyldt og have kvittering for her til at sende med. Og som sagt, der er en god vejledning på engelsk inde på UCAS' hjemmeside. Jeg har prøvet at lave sådan en supplerende til specielle færøske forhold, som ligger inde på altså skibsdomerens hjemmeside under UCAS vejledningen. Og der kan stadigvæk godt være nogle spørgsmål, som man bliver usikker på, sådan, når man sidder og udfylder det. Og så er man selvfølgelig velkommen til at kontakte mig telefonisk eller på mail, eller komme forbi kontoret for at få det afklaret. Og de ting, jeg ikke så kan afklare, så er der jo altså sådan en hotline, en mulighed for at kontakte dem på UCAS for at finde ud af, hvad det er, der skal udfyldes der. Og når man så har sendt sin ansøgning der inden 15. januar, og så kan der jo gå nogle måneder, inden man hører noget, men der kan man altså gå ind og tjekke, hvor er ens ansøgning henne. Og der kan man jo så blive spurgt undervejs om det ene og det andet, og ellers får man jo svar hen over foråret, og der er det så, at man har ligesom 3 svarmuligheder, at man er afvist af den ene eller den anden grund, og hvis det nu er en katastrofe, så kan man jo altså kontakte uddannelsesstedet og spørge, hvad var årsagen? Var det nogle fag eller niveauer, jeg manglede, eller var karaktererne for dårlige, eller hvad var det? Sådan at man eventuelt, hvis man har lyst en anden gang, kan forbedre det til næste gang, man søger. Hvis man får afvist alle sine ønsker nu, så kan man som sagt søge om nye uddannelser i løbet af foråret. Så er udvalget ikke helt så stort, fordi så er der allerede besat nogle af pladserne, men man har chancen for at søge. Og så får man jo muligvis det her conditional offer, og det kan jo så være, at man mangler nogle eksamener, fordi man går og supplerer, eller man tager sin eksamen nu, eller at man mangler et sprogtest, eller hvad det kan være. Og i den forbindelse, så kan vi jo sige, at vi laver en sprogtest her på Færøerne. Der bliver lavet en IELTS-test i maj måned. Og der er det vigtigt, at man undersøger allerede nu i virkeligheden, om man med de karakterer, man har i engelsk, kan få dispensation for det her krav. Hvis man nu har A-niveau og har fået 9 eller 10 i gennemsnit i engelsk, så er der nogle steder, man ikke behøver at få tage den test. Men hvis man skal tage testen, jamen, så er det jo vigtigt, og den koster jo altså et par tusind kroner og tager en dag. Det er her i maj måned, lørdag. Nu har jeg ikke engang her, men det står så inde på hjemmesiden. En lørdag i maj måned. Og det er jo
de traditionelle ting, man skal teste i den forbindelse, det er, at man kan høre og forstå. Så bliver man testet med at høre bånd med en samtale eller en forelæsning eller noget andet. Så skal man vise, at man har forstået, hvad det er, det handler om. Man skal læse nogle tekster, og der også tjekke, at man forstår det. Og det er så under tidspres, så det er det, der samtidig er lidt overraskende og nyt for folk, at man har ikke ubegrænset tid og ingen ordbog og sådan noget. Og så skal man så også skrive et par essays, og til sidst er der så en mundtlig samtale eller eksamination, som man nu siger. Så det er de traditionelle ting, man bliver testet i der. Og der er min erfaring, at de allerfleste færøske studenter klarer det niveau og den karakter eller det tal, man skal have for at komme ind. Men det er jo så lidt forskelligt afhængig af, hvad det er for nogle fag og universiteter, man går til. Men det skal man lige tjekke op på, om man får dispensation ved at skrive til uddannelsesstederne. Fordi inde på hjemmesiderne, der er der jo i forbindelse med beskrivelsen af hjemmesiden og faget, der er der jo kontakt, e-mail og telefonnummer til de relevante personer. Tuosta se ennen soittaa januar, jos sun failossa sekretariat vai conditional offer ja sisäsandna. Det kan du risikere, men du kan jo, der bliver spurgt om, at hvis man nu søger her til januar og ikke har den her test, kan man så forvente at få et conditional offer. Og det vil det jo sandsynligvis være, hvis de ikke synes, at din niveau i engelsk og din karakter automatisk vil give dispensation. När kommer man veta när man är upptagen eller så? Spørgsmålet er, hvornår man får at vide, hvornår man er optaget. Og det er ikke sådan en fast dato, som vi kender det fra færøske og danske ansøgninger. Man kan være heldig at få at vide, at man er optaget i april måned. Det typiske er, at man får det at vide i løbet af maj, juni, juli. Men det er altså ikke en fast dato. Og derfor skal man ikke vente til man får besked om det, fordi hvis man nu først får besked i juni, at man faktisk skal tage en test, så kan du ikke tage den på Færøerne. Og så bliver det pludselig dobbelt så dyrt at skulle rejse af landet for at tage den i sommerferien, inden du kan komme ind. Og det er derfor, jeg opfordrer til, at man tjekker, om man kan tage testen, fordi hvis man ikke behøver at tage testen, fordi så sparer man jo altså tid og penge på det. Og omvendt, hvis man skal tage testen, jamen, så kan man melde sig til at tage den i maj og få den opfyldt inden for den frist, der er for at opfylde sådan en kondition om at tage sprogtest. När kan man melde sig til det? Med mig? Tager den med mig? Der bliver spurgt, hvornår man kan melde sig til testen. Jamen det kan du faktisk nu. Vi kan jo lige prøve at tjekke det her. Nu har jeg jo her en mulighed for at vise det. Her skulle gerne stå, kan vi lige se her, IELTS-testen. Ja. Det er lørdag den 13. maj, og du kan tegne dig til testen her, ved at klikke, når du går ind på det her link under IELTS-testen på Alternativrskibsborgerens hjemmeside. 2425 kroner. Og meld dig i god tid, og senest 8 dage før, og der går 2-3 uger, inden du får resultatet. Man går ind her, og så finder man sin testdato, og vi ved, at det var i maj. Og du vil gerne have det i Tórshavn, og så kan du altså der findes forskellige niveauer, og du skal have den, der hedder Academic, den akademiske test her, og så skal vi se, hvad de finder til os her, og der er vi heldige, tror jeg, at finde her 13. maj,
den akademiske, og der er pladser ledige, og så melder man sig til der. Så 13. maj, der bliver den næste gang her på Færøerne, og du kan melde dig til herinde på Ejls hjemmeside, som du finder adgang til inde fra Altørs Skriftstovens hjemmeside omkring Ejls-testen. Det var jo, kan man sige, sådan det formelle slaviske omkring selve online ansøgningen her. Nu kan det jo godt være, at vi kunne, hvis I har nogle spørgsmål, så må jeg jo endelig komme med dem videre her. Du siger, at det känns som att släppa fra. Hvad skal man altså omløje? Jamen, det er svært at sige noget generelt, fordi det er så forskelligt fra uddannelsessted til uddannelsessted, om man kan blive fri for at tage testen. Fordi det afhænger af, at det er nogle uddannelser, som kræver meget sprogfærdighed, ikke? Altså psykologi for eksempel, ikke? Der er de rimelig høje. Oxford og Cambridge uddannelserne der, hvor der er høj status, men der skulle man altså have søgt i oktober for at kunne komme ind til næste år. Der vil de simpelthen have det, fordi de kan stille alle de krav, de har, og så har de en aktuel vurdering af dine sprogfærdigheder ud fra et system, som de kender, altså IELTS. Andre steder, der vil man kunne få dispensation, hvis man har A-niveau og 10 i gennemsnit i engelsk. Der er også nogle steder, hvor man med B-niveau og 11 i gennemsnit har kunnet få dispensation. Så spørg, det koster ikke andet end en e-mail, og så får du et svar inden for et par dage. Og der skal du så, kan man sige, dokumentere med dit eksamensbevis, eller på anden vis have fået formelle eller uformelle engelskkundskaber. Hvis du nu har boet i England i mange måneder, eller kommunikeret meget på engelsk, eller har læst mange engelske bøger og sådan noget, så kan du fremføre det som gode dokumenter for, at du bør kunne få dispensation. Men altså, hvis man har B-niveau, og man har 6 i snit i engelsk, så er det ikke sikkert, at man får det. Eller for at sige, det tror jeg ikke kan lade sig gøre. Jo højere niveau, og jo bedre karakter, og altså naturvidenskabelige fag har måske ikke de samme krav til sprog, som de humanistiske fag for eksempel. Fordi sproget ikke har den samme betydning for uddannelsen. Og det er jo altså et generelt krav, man stiller til udlændinge, hvis man ikke har haft 2 års uddannelse eller skolegang på engelsk. Og derfor er det et generelt krav. Og hvis I har lyst til at få mere vejledning og hjælp i den forbindelse, jamen, så er jeg naturligvis til disposition også. Nu tænker jeg bare, at jeg vil med det her arrangement ligesom gøre opmærksom på, at der er ikke mere end et par måneder til ansøgningsfristen og komme i gang med det og få undersøgt de forskellige ting. Og så er der masser af tid til, at vi kan kommunikere på mail, telefon, eller vi kan mødes på mit kontor her, som det passer jer. Og det vi måske lige kunne gå tilbage til, for at sætte det ind i den her sammenhæng med hensyn til økonomien. Ikke? Vi var inde for at se på det her med, hvordan er proceduren i forbindelse med at få alt det økonomiske i orden, når man søger ind. Vi går ud fra, at vi har fundet uddannelsen, og vi er i gang med at søge lave den her ansøgning til UCAS. Og så er det jo altså vigtigt at finde ud af, om den uddannelse, som vi nu søger, og i virkeligheden alle de 5, hvis man søger 5, at de er godkendt til, at man kan få støtte. Jeg må lige indskrænke det her igen med risiko for. Nu forsvandt den igen. Det var efterretning. Nå? Du kan skrive at der er sådan langt liv. Ja, det kan jeg netop. Sådan. Fordi vi behøver ikke at have det derude. Og derfor vil jeg opfordre jer til at finde ud af, om den uddannelse, I nu søger ind på, om den allerede er godkendt af SU-styrelsen til, at man kan få støtte fra Danmark til SU til leveomkostninger,
både i England og Skotland og de andre dele. Og til Øvsund, altså udbygning af stål til tuition fee, til skolepenge i England, Nordirland og Wales. Fordi det kræves der for, at man kan få SU og Øvsund, at uddannelserne er godkendt. Og man har fået lavet det på SU nu, at man har lavet en fast track liste, som I måske har hørt om, hvor uddannelser, som allerede er godkendt, de er opregnet. Så behøver man ikke at søge, fordi hvis den ikke er der, så skal man altså ind og søge, og det tager op til flere måneder at få sådan et svar, og det er derfor, man skal være i god tid. Men jeg kan prøve at vise jer den her fast track liste, og så kan vi, den findes altså inde på SU's hjemmeside, su.dk, som har sådan en hjemmeside her, der hedder, og med et link, så skal vi til SU i udlandet, og søge SU til udlandet i mine via fast track listen, så kommer vi ind til se fast track listen her. Og den ser så simpel ud her, hvor man simpelthen skal skrive, hvad er det, og det her, det gælder jo altså alverdens lande, men nu er det så England, vi tager ind. Hvad er det for en grad, hvad for et niveau er det? Jamen det er jo typisk bachelor, og det er det i hvert fald her, når man skal søge UCAS. Og hvilket land er det handler om? Jamen det kan jo så hedde Storbritannien. Og så skal vi til at vælge, hvilket universitet. Og hvis I har et konkret eksempel, så kan vi teste det her med det samme, hvis I har lyst. Og ellers vælger jeg et for jer. Men hvis I har et bud, så kan vi lige så godt tjekke det. Aberdeen. Ja. Aberdeen University. Og så kan man på nuværende tidspunkt, hvis man siger, at det er en bachelor i Aberdeen Universitet, så kan man se, hvor mange der er godkendt der. Men man kan også indskrænke det lidt ved at sige, hvad for et hovedområde, hvilken fakultet hører det under. Og der er jo så Humanities and Arts, der er Science, og som I kan se her på det her. Men hvis vi nu, Aberdeen, jeg gætter på, at der er ret mange, hvis vi allerede søger uden at indsnævre det. Nu skal vi se, hvor mange kommer der op. Hvad for noget? Det var virkelig intet fundet. Det lyder fuldstændig mystisk. Jeg prøver et andet universitet. Men det er bare helt utroligt underligt. Se, her ved Anglia Ruskin University, der kommer der så nogle eksempler op. Animal Behavior var en af dem, der var godkendt. Og det jeg så lige vil sige, når vi kommer herind, det er, at uddannelsen er så godkendt i en eller anden periode. Og der ved den første her for eksempel, ikke, der står der, at det er frem til maj i 18. Kan I se det? Og der skal man så bare være begyndt inden udløbet af den periode. Og det vil sige, at hvis I starter i september 17, så er den her uddannelse godkendt. Der kunne godt være nogen, der er udløbet før. Hvis den nu udløber, her er for eksempel en hernede, Illustration Animation. Den udløber januar 17. Så dur det ikke, så skal man ind og søge om godkendelse af den uddannelse, selvom den har været her. Det er lidt underligt, men altså der sker jo ændringer af uddannelserne og af deres godkendelse og sådan noget. Så de tager det altså en periode, og der er det sådan, at hvis man starter inden udløbet af perioden, som den er godkendt for på fast track listen, så skal man bare henvise til det, når man søger, så behøver man ikke at søge på at søge om at få den på fast track listen. Men hvis den ikke er det, og det er der altså ikke så mange uddannelser, der er, men en hel del er, og der kommer flere og flere,
så skal man altså ind og søge om sådan en godkendelse af den uddannelse. Og hvis man søger flere uddannelser, så skal man søge godkendelse af hver uddannelse. Selvom det er på det samme universitet, eller selvom det er den samme uddannelse på forskellige universiteter, så skal hver af de ansøgningssøgninger, fordi det er forskellige uddannelser. Og der er der jo så nogle forskellige krav, man skal opfylde i den forbindelse, når man laver sådan en ansøgning. Og det er jo blandt andet sådan noget, jeg også hjælper med i det daglige, når man får brug for det. Og hvis man har dansk NemID, er der nogen af jer, der har det? Dansk NemID. Det er ikke det samme som færøsk NemID. Ja. Men hvis man har fået det på Færøerne, så kan det ikke bruges i Danmark. Så et færøsk NemID er ikke det samme som et dansk NemID. Hvis man har et dansk NemID, og det får man, hvis man har et dansk CPR-nummer, man har boet i Danmark og søgt om det osv., så kan man gå ind på Min SU, og så kan man søge online. Men det er de færreste, der har det, så vi har altså ofte papiransøgning, og jeg kan jo godt vise jer den her ansøgning, sådan at det kommer med her også under det, der hedder Øjeblød. Der findes så en samling af forskellige ansøgningsskemaer til Statens Uddannelsesstøtte, som hedder SU. Ansøgning om godkendelse af uddannelse i ja. De ting, man skal måske hellere finde et andet. Ja. Der er jo igen de her personlige oplysninger, og CPR-nummer, hvis man ikke har det, så skal man ikke skrive det færøske p-tal, så skal man bare skrive sin fødselsdato i de første 6 bokse der, og så lad de sidste 4 stå åbne. For det færøske p-tal, det kan man ikke bruge i den danske sammenhæng. Den lader man bare stå åben, det betyder ikke noget for det, man får et dansk CPR-nummer, når man har brug for det, når man søger om selve SU'en, når man er optaget og uddannelsen er godkendt, og man så søger om selve SU-stipendiet. Det her, det er altså, at man søger om godkendelse af uddannelsen, hvis den ikke er på fast-track-listen. Og her kan du se godkendelse af videregående uddannelse i udlandet til SU og eventuelt udlandsstipendium, som gælder til master- eller kandidatuddannelse, det skal man ikke skrive om her, men det er for dem, der ikke kan få NemID. Og så skriver man altså, hvilken type uddannelse man søger ind til, at det er så at få godkendt en uddannelse til SU. Så skal man skrive, hvad for et land det foregår i hvilken by, og hvad hedder universitetet eller uddannelsesstedet, og hvilken fakultet, hvilket institut, afdeling, skole, eller hvad det nu hedder, hører det til. Og det er som regel ikke det sværeste at finde ud af. Så er der uddannelsens navn, og det kan jo så være Bachelor of Science i et eller andet. Biologi, eller hvad det kan være. Eksamensgrad, det er bachelor, og længden, jamen det er jo så typisk 3 år, hvis det er England, 4 år, hvis det er Skotland. Der kan også være nogen i England, der er 4 år. Men det skal man altså have dokumenteret, og det finder man inde på hjemmesiden. Og så er uddannelserne normeret til nogle forskellige længder. Hvis det er fuldtid, jamen så kan I se længere nede, der står, at 1 år svarer til 60 ECTS-point. Og ECTS-point, det er altså sådan en målestok for, hvor stor arbejdsbelastning et fag har i den pågældende periode med undervisning og forberedelse og eksamen og så videre. Så det er en måde at gøre det op på, og der er de fleste normale uddannelser, jamen det er altså 60 ECTS-point, når det er hele tid. Og så skriver man det derop. Hvornår starter uddannelsen? Jamen den starter jo så i september typisk, hvis det er England. Og der er det afgørende, om det er før eller efter den 20. i en måned. Hvis det er frem til og med den 20. i september, man starter, så får man SU fra
begyndelsen af september måned. Hvis man starter den 21. eller senere, så er det fra 1. oktober. Og der har man altså 70 klip, som man siger. Og et klip, det er altså en månedlig støtte. 70 klip, det er 6 år på nær 2 måneder. Så det er altså det første og det sidste år, der er det 11 måneder, og resten af perioden er det 12 måneder støtte, man får fra SU, når man er optaget og har fået godkendt sådan en uddannelse. Så derfor er den der startdato lidt vigtig. Men det her kan I ikke søge om, før I har fået godkendt uddannelsen, og I har fået et unconditional offer. Og det vil være typisk hen i sommerferien, og der kan I så finde startdatoen inde på hjemmesiden. Men nu gør jeg noget af det, når vi er her, og det er altså relevant at kunne og vide lige, når man ikke har en uddannelse, der findes på fast-track-listen. Og så slutter, jamen den slutter jo typisk i juni-juli, så 3 eller 4 år efter den er startet. Om det er heltidsundervisning, jamen det er det jo, og det er jo FT, full time, der står inde ved beskrivelserne af uddannelsen her, ikke? Fjernundervisning går normalt ikke ind i de uddannelser, og det er sjældent, der er lønnet praktik, så det er nok nej til de sidste 2. Så kommer det på side 2, eller bagsiden af det her punkt 5, at oplysninger om uddannelsen, det kan være det, der er lidt tungere at finde ud af. Bilag 1, der skal man dokumentere, at uddannelsen er offentligt anerkendt. Og nogle gange står det på hjemmesiden, og andre gange gør det ikke. Men send en mail til mig og fortæl, hvad for en uddannelsesinstitution og hvilken uddannelse det er. Så skal jeg sende papiret og dokumentet, som I kan bruge til det. Fordi der skal man ind på nogle særlige sider der. Så det vil jeg gerne assistere med, men man kan selv finde ud af det, hvis man vil. Så er der dokumentation for uddannelsens fagindhold. Det er jo utrolig vigtigt, fordi det er jo det hele handler om, ikke? Er uddannelsen tilfredsstillende for, at man fra den side vil støtte den, og dermed også fra Færøernes side? Og det finder man inde på hjemmesiden. En beskrivelse af, hvad sker der det første år, hvad sker der det andet år, hvad sker der det tredje år. Nogle gange hedder det level 1 og level 2 eller year 1. Og det er en halv til en hel side, hvor emnerne, disciplinerne, modulerne er opnævnt. Og det er det, som man skal printe ud og sende med. Og der vil man så automatisk også få oplysninger om varigheden af uddannelsen, at den tager altså 3 år eller 4 år, eller hvor meget det nu er. Ikke? Det fremgår indirekte af det, hvis ikke det står udtrykkeligt på hjemmesiden. Og så er der punkt 6. Det her skema hed, at man ikke kunne få NemID. Så skal man skrive, hvorfor man ikke kan få NemID. Og det kan jo være, fordi man ikke har boet i Danmark og ikke har dansk CPR-nummer, og derfor har man ikke NemID. Og det er begrundelsen for, at de vil tage sådan en papiransøgning og behandle den, ellers vil de gerne have det online, og det kan man, hvis man har dansk NemID. Så det skal man bare skrive her, ikke? Og så er der underskrift og dato, og så er sted. Og så skal man huske også at få sendt en bopælsattest med, der fortæller, at man har boet mindst 2 sammenhængende år inden for de sidste 10 år på Færøerne. Det henvender man sig til kommunen, til Folkeevalita, og siger sit navn og adresse og så videre, og så får man enten tilsendt, eller man kan hente den 10 minutter efter, og så vedlægge den som dokumentation for, at man opfylder kravet om, at man har boet 2 sammenhængende år inden for de sidste 10 år. Det er ikke nok at være dansk statsborger for at få den her støtte. Hvis man har boet 10 år i England, før man begyndte, så fik man det. Og hvis man ikke har et dansk CPR-nummer, så skal man også vedlægge kopi af sit pas og en tro og love erklæring, som siger, at man ikke har frasagt sig sit danske statsborgerskab. Så de 3 bilag i værste fald, kan man sige, hvis man ikke har et dansk CPR-nummer, så skal man lægge bopælsattesten og pas,
kopiet og tro- og loveerklæring. Og sådan en tro- og loveerklæring, den er altså meget enkel, fordi her skal man bare skrive sit navn og sin fødselsdato og stad og underskrift, og så er det færdigt. Og den ligger altså inde på Retsskifterådets hjemmeside under højreblød. Ja. Det er de, kan man sige, ting, som man altså skal have lavet i forbindelse med at få søgt om godkendelse af en uddannelse, hvis den ikke er på fast track-listen. Og det gælder i England som alle andre udlande. Det gælder ikke Danmark. Der ved de i hvert fald, om de er godkendt. Så det er jo skal vi lige tilbage her. Fordi det var jo så et vigtigt hernede. Det var punkt 3, og det er i virkeligheden jo det, der ligesom giver mulighed for, at man kan få den her støtte fra Danmark og fra Færøerne, at man har den her godkendelse. Og når den så er på plads, så kan man jo altså søge om SU til leveomkostninger. Og der skal man vedlægge den her dokumentation fra SU-styrelsen, at uddannelsen er godkendt, og et brev om, at man har fået et unconditional, eller et kopi af brevet fra universitetet, at man har et unconditional offer. Og det er ikke nok fra UCAS, som er en organisation, der koordinerer alle tingene. Man skal have det officielt fra universitetet eller uddannelsesinstitutionen, hvor man er optaget. Og det kan man så søge tidligst om 3 måneder før, og der har man normalt heller ikke fået papirerne på plads, men altså det er det tidligste, når det er til SU til udlandet. Hvis man læser i Danmark, så er det kun en måned før. Men hvis man så har brug for øvesund til England, Wales og Norge, så kan man jo altså med de samme dokumenter, optagelsesbrevet, unconditional offer og godkendelsen, få søgt om øvesund til dækning af uddannelsesafgiften, undervisningsafgiften i England, som nu typisk er 9.000 pund. Og med de faldende kurser, så dækker de 80.000, som man får for studerende i øjeblikket. Det gjorde det ikke for et år og halvandet siden. Der var kursen meget højere. Der må man så selv betale 5-8.000 eller låne, fordi man kan også låne til tuition fee, hvis det ligger over 80.000 hos studerende. Og så er det jo altså, kan man sige, at den sidste støttemulighed her, det er, at man får fædrestue 1 gang om året i andet semester, og med dokumentation for, at man følger undervisningen og så videre. Og til England er det altså 4.000 i øjeblikket, man får 1 gang om året i andet semester. Og det vil sige, når man starter i september, så skal man søge i foråret fra marts og inden 30. juni. Ja, det var sådan, hvad skal man sige, en oversigt over den her procedure, som I ligesom skal gennemløbe. Og den findes som sagt inde på hjemmesiden, og I kan få et papir med herfra også, som jeg kan finde til det. Ja. Spørgsmål her på falderæbet, så er I velkomne. Aberdeen har muligvis også godkendt, ikke? Jamen, af en eller anden grund, så var der ingen der. Det lød, det så helt underligt ud. Jeg tror, jeg kan prøve igen, om vi ikke kan finde nogen. Fordi det er helt usandsynligt, at der ingen er godkendt lige nu. Men lad mig lige tjekke en gang til. Der kan jo være udfald, så det er hurtigt tjekket herinde på fast track listen, ikke også? Inde på SU.
vi siger, at det er en bachelorgrad, vi skal have, og vi siger, hvis vi nu, jeg ved ikke, om man kan søge Skotland, men Storbritannien, det skulle altså være godt nok at vælge her. Hey, nu kom den her. Jeg ved ikke hvorfor, der var heller ikke nogen drop-down liste før, nu tror jeg på den. Men nej. Det var mystisk. Det må jeg sige. Men det, der er helt sikkert nogen, der er godkendt. Men det fremgår ikke nu, og det er bare ærgerligt. Og hvis det nu ikke fungerer, og om i morgen, eller når I har brug for at tjekke det inden så længe, så kontakt mig lige igen, og så må vi finde ud af, hvad det var. Men hvis vi nu skulle prøve her, ja, men det er jo sådan set lige meget, hvad vi vælger, fordi den er der jo ikke nogen der. Nå, vi prøver at stryge de her, og så ser vi, hvad de siger, hvis Velle ikke skriver noget. Men den virker jo ved det andet universitet, vi prøvede før. Hvad sker der, hvis vi nu siger bachelor i Storbritannien? Så kommer der nok nogle tusind. Intet fundet. Ja. Så det gælder det så. Ja. Så du har kontaktet dig SB. Ja. Nu prøver vi Ankler igen for at se, fordi den var der før. Se. Så kommer det. Nå, det var Aberystwyth, men altså det er så lige meget, det er jo andet. Så jeg kan ikke sige det her med Aberdeen, og hvis det ikke er gået i orden her, når I får brug for det inden jul, eller inden I kommer for langt hen i det nye år, fordi det er som sagt, det kan tage op til 3 måneder at få det godkendt, og det er altså rart at have på plads, når man i april, maj, juni får at vide, at man er. Hvis man først begynder at søge det der, så får man i problemer. Nå jo, her kom det. Der er 117 sider, med, når du kun vælger Storbritannien. Og Aberystwyth, det er dem, der kommer først i alfabetet. Men så kan vi jo gå ind og se, om vi kan finde. Der kommer Aberdeen heller ikke ind. Nå, men lad det ligge, fordi det kan vi ikke klare her. Jeg tror, vi skal sige tak for nu, og sige, at I er velkommen til at kontakte Alteo Skrifstoren per telefon eller mail. Telefonen det er 29 25 13, og mailen det er ask@setul.fo for konkrete spørgsmål i forbindelse med valg af uddannelser eller udfyldelse af ansøgningsskemaer og søge om godkendelse og hvad der nu hører til. Det koster lidt, men der er udsigt til 500.000 til dækning af tuition fee og leveomkostninger. 80.000 i 5 år og 70.000 i lige så mange, så bliver det til så mange penge. Så det er værd at gøre noget ud af. Vi takker for nu. Mm-hmm. Sådan. Fik I de her ting, I ville have med den her